Vi skal lave en omvendt proportional funktion i GeoGebra, og det gør vi på følgende måde. Oppe i vis, der går vi ind og siger regneark, hvor der så i højre side vil komme et regneark. Her indtaster vi vores x-værdier i kolonne A. Her indtaster vi 0,5, 1, 2 og 4. Y-værdierne indtaster vi i vores B-kolonne. Det bliver her 120, 60, 30 og 15. Her er nogle x-værdier og nogle y-værdier til vores omvendt proportional funktion. Så markerer vi vores værdier, højreklikker og vælger lav liste af punkter. Så får vi herover en liste med vores punkter, og får heroppe en, der hedder liste 1, som viser, hvilke punkter vi har sat ind. Hvis vi gerne vil have punkterne vist, så kan vi lige trække lidt i vores y-akse. Og her ser vi de 4 punkter. Herefter går man ned i inputfeltet. Og her skriver man fitpot. Hernede i inputfeltet, der skriver vi fitpot. Og så kommer den her fitpot liste med punkter ind. Den vælger vi. Og i stedet for liste med punkter, så skriver vi liste 1, da det er de værdier, vi har i liste 1, vi gerne vil have lavet til en funktion. Efter fitpot liste 1, så trykker man enter. Her vil man se, der kommer en omvendt proportional funktion, hvor de 3 punkter ligger på. Og heroppe får vi funktionsudtrykket, som hedder 60 gange x minus første. Dette kan også omskrives til 60 divideret med x. Så funktionsforskriften for de her punkter bliver altså y er lig med 60 divideret med x.